Og velkommen til en Ninja Cat. Kom nu, mand. Så må du tage billeder af den, så kan I vise den i den. Ja. Jeg er bare lige ved at tage en video, så den også kan ryge på YouTube. Jeg har også et par pinlige billeder af Katja og sådan noget, hvor de er på tømmerflåde. Okay, oppe i Sommerland. Ja, ja. Okay. Er Dannys lille søster? Storsøster. Er det storsøster? Ja. Danny er den mindste, ja. Ja, har du aldrig hørt til gamle lillebror? Nå ja, det er rigtigt, ja. Lillebror. Hvad faren siger hele tiden. Kom så, lillebror. Jeg kan da ikke nå, Det er rigtigt. Ja, den flygter. Desværre kat. Kan den gå fuck? Og kan den komme ud af det blå? Ja. Til kat. Og katten øver saltomortaler. Og det skal lige siges, at den ikke engang er fyldt et år. Ja. Det er ren ninja. Du. Andreas, skal vi prøve at give den rotten? Også. Det var et flot op. Det er utroligt, kat, de kan nå at vinde, ikke? Og så alligevel lande. Ja, Uden de slår sig. Ikke for voldsomt, vel? Catty. Cat. Ja. Så kommer man lige ind. Salto. Salto mortale. Nej. Hey. Se, sådan her kan man også gøre, mor. Nej. Skal du lade fat i den rigtige ende? Og der Det skal godt gå lidt der, så kan jeg. Andreas, du skal gøre det, og så sige ole. Når den ryger. Ole. Kom så, kat. Ole! Ole. Boo. Ole. Det giver aldrig op. Der skal vi prøve at give den rotten. Oj! Shit. Kom frem, kat. Du må godt våge på det der. Fuck! Au! Au! Lille Iver, det er ramt. Hvad kat? Ui! Jeg tror godt, det der kan blive en god jæger. Ja, det tror jeg også. Andreas, vi skal lave flere katvideoer. Ui! Ui! Og katangreb. Og så spiller katten død. Det vil være træt, tror jeg. Jeg skal prøve at give den rotten. Ja. Andreas, kan du lige hjælpe mig med at finde rotten? For jeg kan jo ikke huske, hvordan jeg gjorde det af rotten. Hvilken vand? Ui. Ui. Det var kat. Andreas. Vi er forvirret. Hey. Jeg tager din pote. Ja. Ui. Og der er disco. Katangreb. Ui. Og det kom
er den til at gå. Den kommer næsten. Kan du følge med, Markat? Skal I have mere at spise? Så er du færdig? Ja, jeg er færdig. Lukas, skal vi have lige på for? Ja. Lige glas? Ja, det her så er det rigtig godt, så kan jeg nemlig se. Ja, Så røg den lige der, ikke? der er katangreb. Ja, det er den der. Woo! Jeg prøver den her. Og så er katsaltomotale. Med sovene. Hvad med rotten? Ja, Jeg gider i hvert fald ikke lege med. og det var videoen om kattens liv. Farvel.